Hej, jeg hedder Leroy Mortensen, og jeg bliver nødt til at fortælle offentligt siden 2016, hvor jeg er blevet tvunget ind i statsforvaltning, og nu hedder de så Familieretshuset. Og i år 2023 skrev jeg en udmelding, og i år 2024 ringede jeg flere gange ind til Familieretshuset for at følge op på min sag. Og så i år 2025 er der jo sket det, der ikke burde ske. Familieretshusets ansatte og medarbejdere i regionen Hovedstadens økonomisk værgekontor har sagt, at den ikke ville kunne lade sig gøre at komme ud af en sag. Men problemet er bare med alt det er jo, at der sidder en hel flok jurister og rådgivere bag nogle skærme og computerskærme, men de har aldrig nogensinde mødt mig, eller set mig, eller fornemmet, hvor dårligt det kan være over for dårlig behandling, Altså, det har været så dårligt i al den tid, jeg har måttet leve med det her. Udover at leve med at frygte for, at kommunen og Familieretshuset og min egen advokat og flere andre advokater og forsvarsadvokater og højesteretsdomstole og retspræsidenter har ingen børn i den forbindelse. De har ikke selv udviklingshæmmede børn. Så den der med, at de ikke aner, hvem er en udviklingshæmmet. De har aldrig selv prøvet at være udviklingshæmmet og blive udsat for alt det, som jeg er blevet udsat for igennem de 23 års erfaringer med de danske myndigheder. Jeg har jo sagt utallige gange, at jeg kan, og jeg vil. Og selvom man har andre beføjelser inden for danske myndigheder, så har jeg en god grund til at fyre personer på den måde. Jeg har opsagt socialkonsulenter, jeg har opsagt Spuk i Helsingør, jeg har opsagt en forsvarsadvokat, ham havde jeg fyret efterfølgende, og flere andre advokater har jeg måttet fyre på den måde ved at fortælle min version af, at jeg ikke, hvis jeg finder ud af, at der er andre, der har forsøgt at udnytte mig på den måde, som jeg er blevet udnyttet gennem de 20 år og igennem de 23 år, hvor man har forsøgt at snakke mig fra nogle af mine drømme og ønsker. For eksempel det der med, at jeg ønsker at tage en tur til USA, til Californien, Vancouver, for at se nogle af alle de der filmlocation over i USA. Men så skal man ansøge om lægeerklæringer, undersøgelser og alt muligt mærkeligt, og inden man når til stykket, så bliver det hele afvist eller annulleret i forbindelse med, at Familieretshusets medarbejdere, direktør og bestyrelsesformand har ingen børn i deres egne familiekredse, hvor at de ikke selv har børn, udviklingshæmmede børn, eller voksne, trods alt. De har ingen børn, de har ingen idé om, hvad de har udsat en enkelt borger i et enkelt samfund. Og det bemærker de jo ikke, at det går ud over en person som mig, som lider specielt, at jeg har personlighedsforstyrrende, og så har jeg militær sygdom, og så har jeg haft testikelcancer, og oven i alt det, så har jeg også lidt af nogle andre sygdomme. For eksempel nogle gange så får jeg det, der hedder, man kan jo godt kalde det små hjerteflimmer.
Men det er jo også meget, meget, meget let, jeg får, at det, men i alle de andre år, i år 2019 til år 2023, har jeg jo ikke haft ferie i al den tid, og nyt nogen ferie, eller juleferie, eller nytårsferie, eller min fødselsdag, eller på andre måder. Jeg føler et eller andet sted, at jeg bliver gjort til grin i det danske samfund, i det danske regelsæt og lovgivning, og grundloven er jo til grin over for det her. Selvom jeg dokumenterer alt, både på video og det jeg siger, det jeg gør i forbindelse med, at jeg ønskede at udmelde mig. Det prøvede jeg her i år 2023 til, og så ringede jeg op til flere gange i år 2024, og så ringede jeg så i år 2025. Og Familieretshuset vil jo ikke kunne afgøre en sag, uden at det skal forbi en højesteretsdomstol. Og de har jo ikke børn i deres egne familiemedlemmer. Så de har jo ingen idé om, hvad de har udsat en udviklingshæmmet. At den måde, de har forvaltet alt det her på, det er til grin, det er til, stort set siden 2016. Og det er knap 20 år. 23 år, godt og vel, har jeg måttet bruge tid på at skrive alt ned og dokumentere alt, hvad andre har sagt, og hvad de har troet mig med igennem de 20 år, 23 år, der er gået i alle de mange år, jeg har kendt til det her system. Så ja, okay, men det er bare en lang hilsen fra Liva Mortensen. Hej.